Er du klar, ja? Det håber jeg, hun er, og det håber jeg også, I er. Jeg er lige ankommet til Værnengene. Solen er lige så op her for 10 minutter siden. Vi tager herop, ejer og jeg, for at se, om vi kan få nedlagt et par dobbeltmagasiner. Og måske, hvem ved, når man er på Værnengen, så kan alt ske. Der kan komme en kort ned ved gås, der kan komme nogle ænder. Der kan som sådan komme en skovsnippe og lidt over en af buskene. Alt kan ske her på Værnengen. Og mig og ejer, vi har en 4 timer foran os. Måske kun 3, det må vi lige se. Og vi skal se, om vi kan få nedlagt nogle fugle, sådan jeg kan vise jer, hvordan jeg igennem rigtig mange år faktisk har taget fugleindfødelse og prøver af de nedlagte fugle. Og hvad er i dag? Det er bare tæske lækkert. Vi har en sådan 50-50 overskyet dag her med lidt sol, lidt skyer. Og så har vi ikke ret meget vind, når vi snakker Vestjylland. Så og jeg har fyldt patronbilledet her med en masse størrelse 6'er havl. Kendt farstil. Og så har jeg dog lige 4 træer siddende ude i siden, hvis jeg lige kan slå om, og der kommer en gås flyvende, så kan jeg smække et par træer i stedet for. Ellers så kommer jeg til at køre med 6'er havl efter de her magasiner i dag. Og jeg ved, I gider ikke stå og høre på mig, så skal vi ikke bare i gang? Det tror jeg nok. Følg med. Så er min lock and loaded. Skal jeg bare lige igennem her nu? Jeg starter lige med at holde ejer lidt tæt på mig. Bare lige her til start. Skal lige se, hvor hårdt fuglene holder. Ejer, fod. Humba synes jeg, at der er den rette mængde vand i bunden her. Men selvfølgelig er der ikke den samme mængde magasiner, som der var herude i september. Nu er vi i slutningen af oktober, og jeg skal nok forvente lidt færre fugle. Ejer, kom. Ej, han gik ned. Der var de første to. Fik nummer to taget ud til. Skal jeg flere over efter med det samme. Så er vi der i gang. Ej, her. De er bare mega hurtige. Så vi kan sige der. Men jeg er ret sikker på, at nummer 2 gik ned heromme. Se om vi kan fejre over at finde den. Ud se! Ud! Søg fort! Er på den. Der. Ej, kom ind der. Kom ind. Kom ind. Kom ind. Kom ind. Er på. Kom ind. På plads. Kom ind. Kom ind. Det var godt. Så er vi i gang. Det er den første. Så er vi da i gang. Det tog ikke lang tid. Jeg var nærmest kun lige kommet 50 mænd på marken. Så det er den første. Den misser jeg. Men mit skud får så endnu en fugl. Den her til lidt. Og den får jeg ned herover. Ejer fik rigtig fint hentet den. Ikke også, Ejer? Ja. Sådan. Så er vi i gang. Så er vi i gang, Ejer. Korsholm. Jagt, fiskeri og outdoorbutik på over 3.000 kvadratmeter. De har leveret godt grej til jægeren og lystfiskeren siden 1912. I butikken i Skjern finder du en kæmpe jagtafdeling, som har alt til jægeren. Lige fra beklædning, optik, lokkerfugle og ikke mindst våben. Udover alt grej til jægeren, kan lystfiskeren også finde alt, hvad der skal bruges for at overliste den blanke laks ved åen.
den flotte kystøde eller regnbøden i Politeksøen, plus meget mere. Men er man hverken jæger eller lystfisker, men blot friluftsmenneske, ja, så kan du også finde alt det grej i butikken over ved Korsholm. Så tag op og besøg butikken, eller tjek dem ud på korsholm.dk. Jeg håber også, jeg er den første her for morgenen til at gå efter magasiner her. Men ja, det ved man aldrig, men solen er kun lige stået op, så det burde jeg være. Lidt meget vand lige her. Jeg synker ikke til knæene. Så det er godt med skridtstøvler på, når man er på værn. Niks. Aja, kom her. Aja, kom her. De er bare monster hurtige. Aja, kom her. Nå, jeg kom til at fyre en træerhavl efter den. Ja, det går ikke så godt med dem. Vi prøver igen. Og her er en af de mange vandhuller, man kan sidde for andjagt i. Men det kan man jo gøre overalt. Men som I kan se, så er der mere eller mindre vand overalt på værnet. Hov. Nu mener jeg, at hun har fundet noget. Ej, det tror jeg nok, det er en ej. Ej. Fuglen er fløj i hvert fald. Ej, det var en enkelt bekassin. De er fredet. Og se, den letter meget sent. Og lander hurtigt igen. Klassisk for et enkelt bekassin. Meget nem at skyde. Men fredet. For guds skyld fredet. Så man skal være vågen, når man går efter bekassiner. Ej, det er bare en enkelt bekassin. Vi må ikke skyde den alligevel. Ja, den er fin. Vi kan selvfølgelig godt lige træne vores stand med hende. Skal vi lige træne stand på bekassiner med dig? Der er enkelt bekassiner rigtig gode at træne med. Helt ærligt, jeg tror også nummer to. Det var en dobbelt bekassin, eller den første der. Jeg var lidt i tvivl. Og så er jeg bedre ved med at skyde. Jeg gik bare målret til en enkelt bekassin, men den første røg op. Og jeg pludselig kommer ellers gæst lige bag mig. Nå. Tilbage til de rigtige bekassiner. Det kunne godt være to enkelte bekassiner. Jeg var i tvivl der, så jeg lavede skud. Hvad eller noget med at skyde. Skal vi bare lige prøve at lege? Se om hun kan få stand for en. Det kunne være meget fedt. Jeg har hun haft før. Men de holder bare ikke hårdt i dag, så jeg tvivler på, hun kan. Men hun kan få. Hun elsker at prøve. Vi kan altid gøre det op bagefter. Ej, gå ned. Jeg gik ned der. Den skal vi have fat i. Så er det med at markere, hvor den gik ned. For den fik vist ikke helt nok, den der. Og så skal man lige glemme resten. Og bare holde fokus på den der. Kom her, søg på. Der var den. Det var godt, Aja. Hold. Kom med den. Hold. Hold. Det var godt. Dagens anden bekassin. Kommer der lige to sølvhajer der lavt der nu. Bare roligt, de er selvfølgelig fredet. Og så er en fra bramgæs. De er også fredet. Dagens anden bekassin her. Sådan.
Det var godt, Aja. Det var lidt svært at finde. Men det var fordi far han sendte dig forkert sted hen. Stol på hunden, i stedet for dig selv. Den skal lige i fuglegalgen her. Men de er bare nogle hurtige nogle, de fugle. Og man skal bare, når den går ned. Lige meget, hvor god hund man har. Man bare har øje på den. Og her mente jeg, den lå derovre. Så lå den faktisk her. Altså man skal virkelig... Ja. Ikke lade synet. Oh, der kommer lige nogle gæster. Aja! Nu skal jeg jo ikke sætte mig ned i vandet, for damen der. Jeg har ikke været på. Jeg har kun skridtstøvler på. De kommer faktisk ikke ret højt. Aja, kom her! Jeg kan ikke se, hvad det er endnu. Jeg tror, det er bramgæs på størrelsen. Jeg ved aldrig. Ja, nu slår de også af i derovre. Det er også bramgæs. Ah, de er også højt op, kan jeg se nu. Ja, de er lige ude på den stive kant, som man siger. Det går ikke. Det er så også bramgæs, det går slet ikke. Vi fortsætter bagasinen i aften. Vi er på to. Mega nice. Sådan. Helt pakket. Den skal vi nok finde. Den ligger der. For den ser ud til at være dødskudt. Ja, den sad der omkring, og jeg... Ej! Der røg en anden ind op derovre. Det var ikke den, jeg skulle ned. Sør på det. Der var den, Aja. Den var ikke død, så den er rendt lidt. Sådan, der er en tredje. Den drillede lidt. Dagens tredje fugl. Sådan. Smuk dolbergesin. Den kommer lige ned i fuglegalgen her. Sådan. Det er jo godt, Aja, men de er svære. Man skal bare over dem med det samme. Der var noget. Aja, fuld. Der også. Nej! Jeg nu skal lige prøve den der. Det lyder forkert, at jeg prøver, men jeg var der lige inden for hold, men de letter alt for langt ude. De tætteste letter ude på 30 meter. Og langt de fleste er ude på 50 meter. Der har jeg simpelthen ingen chance. De letter en derude på 100 meter. Så har jeg stand over. Men det er nok fløjet. Ej, det havde den ikke. Jeg er nødt til at prøve den, for hendes skyld. Ej, det var ellers fint. Jeg kunne brække noget over. Sådan har jeg. Ej, de er svære. Fedt, hun har i stand for en levende en der. Sådan. Men hvordan skal jeg så komme over til hende? Uden at jeg rejser den. Nej. Ej. Aja.
Tid til pause. Kom. Kom. Her. Dyk. Dygtig. Det er hårdt det her. Men det er fed jagt. Men for dagen de driller. De lander simpelthen bare alt for langt ude, de gør. Vi er ude på en, ja, omkring 50 meter. Det er alt for langt ude. Men jeg ser træner. Nu kan jeg lige høre nogle træner. Jeg troede lige, der kom en krav ind mod mig. Den kom bare lige spids til mig. Men den så kom og slog siden til, så jeg kunne se, at det var en ravn. Så den får jeg også at flyve videre. Men altså, det har jeg også skide. Tre fugle på tasken indtil videre. Men nu skal jeg altså lige have lidt vand. Lidt energi igen. Også fordi jeg synes, min skydning er lige faldet en anelse. Jeg har haft et par sådan nogenlunde chancer, som jeg har misset. Så jeg skal lige ro på, væske ind, lidt mad indbords, og så rykker vi igen. Men der er også skids i luften hele tiden. Men de, når vi er så langt ind i sæsonen, så ved de godt, hvor højt de skal flyve. Det er kun bremmegæster, der ikke er så kloge, fordi de er ikke blevet skudt på. Jeg har hele dagen skudt med Kent Farstil, størrelse 6 her, og tak til Gontex for at sponsorere dem. Og det er ikke dem her, der er noget galt med. Det er ham der ikke altid kan ramme, men for dalen, de er hurtigt til begæsiner. Men nu tror jeg, at ejer, vi vil være klar igen nu her, fordi at, der er stadigvæk fugle at finde, så lad os komme ud af. Skal vi rykke? Ja. Nå, lad os op og få rundt på begæsiner mere. Jeg ville gerne lige op på en håndfuld, så kan jeg få to mere. Så er jeg bare rigtig godt tilfreds. Nej! Ejer! Der følte jeg mig altså en rimelig tryg ved det skud der. Men lige lidt hjælp det. Ja, I får lov til at se jer skyde forbi i dag. Det gør I. Ej, der røg en op derinde. Og den lettede inden for skudhold, den der. Jeg kunne bare ikke ramme den. Ej, jo. De er mega svære. Der er mange lige her. Nej. Kan jeg se bilen? Her er 200 meter foran mig, 300 meter foran mig. Kunne jeg ikke lige få en enkelt mere her? Jeg er stadig på 3 begæsiner. Kom nu med en god chance. Enkelt begæsiner igen. Lidt lige foran mig. Ja, havde dobbeltbegæsiner bare holdt sig hårdt, så var det lidt nemmere. Ej! Ej ja, her! Dygtig! Hold fast, de er svære. Hvorfor kunne jeg ramme i starten, og ikke kan ramme nu? Huha! Nå, folkens. Det blev til 3 begæsiner. Og det er også helt fint. Jeg skulle have haft et par stykker mere. Det ved jeg godt. Jeg kom med en masse undskyldninger, men det er bare ikke nemme, der kom en undskyldning. Og så ærger der mig lidt over, at de ikke holdt hårdere, de gjorde. Og når jeg siger holdt hårdt, det er, at de ikke letter så tidligt. Fordi vi har lettet langt over 100 fugle, ejer jeg, men de lettede alt for langt ude, så vi ikke fik chance til dem. Men jeg tror, vi kom op på en 7-8 enkelt begæsiner. Som lettede lige på fødderne af os, og jeg havde også stand for nogle af dem, så det var super fedt, men jeg er lige fredet. Men 3 fugle, det er bedre end 0. Og jeg fik set en masse skydning her, med en masse skud forbi. De er bare, altså, når folk siger, at skovsnipper er svære at ramme, det er jo ingenting i forhold til begæsiner, synes jeg ikke. Men jeg vil skynde mig hjem, fordi I skal jo lige se, hvordan jeg ligesom tager de her fugleinfluencer prøver af de her fugle her. Så lad os skynde os hjem af, og så mødes vi der. Og så er vi kommet hjem igen. Jeg står lige nu i min værksted nu her, og jeg har fugle her foran mig, og har gjort alt klar til prøvetagningen. Jeg har mine 3 begæsiner her. Ja, det var det kunne blive til i dag. De var ikke nemme, men 3 fine dobbeltbegæsiner med
lækkert kød på. Men lige nu handler det altså ikke om, at vi skal spise det, men at vi skal tage prøver af dem. Og jeg har skemaet her, og jeg har sat journalnummer på her. Så jeg skrev det dobbeltmagasiner, beklager min skrift. De er skudt op på hver en engle i 6830 under Nebel den 24. oktober 2024 af undertegnet. Ja, jeg hedder jo godt nok Jonas, ikke naturnørd. Så har jeg nogle prøveglas klar her, og de også har fået samme journalnummer, som her på selvfølgelig. Og så har jeg altså de her svabepinde her, som lad os bare sige, de skal et vist sted op i fuglen. Men det ser I nu. For ja, det er kloakprøver, vi tager af fuglene, for at se, om de har det her fugleinfluenza. Og det, jeg egentlig bare hjælper med her, det er den nationale overvågning af fugleinfluenza i Danmark. Og det tror jeg har gjort nu i over 10 år, at ved eneste jagtsæson, der har jeg af de svømmehænder og vadefugle, kraver, mener jeg også, har taget nogle få af også. Men generelt, de her fugle, som mere lever i flok, der har jeg taget prøver af dem og sendt dem ind til... til Zoologisk Museum, eller det er faktisk Statens Naturhistorisk Museum, skal jeg huske at sige det rigtigt. Og så står de altså for det hele. Jeg står egentlig bare for at få fat på nogle fugle og få taget de her prøver af dem. Så, der var en gang, der skulle vi både tage en prøve i kloakken og også ned i svælget, ned i halsen. Men nu er det altså kun i kloakken. Og jeg tager også nogle gange prøver af levende fugle. Men det er altså nemmere at føre den her op i, når de ligger her. Så jeg holder bare fuglen her, og så skal jeg simpelthen bare finde det her lille bitte kloakhul heromme. Har vi lige der. Og så skal jeg bare føre den her vatpind her, stille og roligt, ned her. Sådan. Men den kommer ned i prøveglasset her. Tager den slut på 33. Og der er det vigtigt, at jeg ikke rører selve prøvetagningen her med mine fingre, så den kommer bare herned, knækker jeg pinden af, ud med den, låg på. Og så nede i glas her, der er sådan noget væske her, hvor så prøven er nede i. Og så skal jeg så bare sende det ind til en adresse, jeg har her. Jeg tror, det kommer ind til Statens Serum Institut, hvis jeg husker rigtigt. Ja, og så står det for det hele. Men jeg skal lige tage de to andre. Og det er altså noget lettere på en død grågrus, end en lille bitte dolbegasin. Det kan vi hurtigt blive enige om. Så. Kommer den ned i glasset her, næste prøve. Sådan. Og den sidste fugl. Sådan. Og den her seddel og de her tre glas, dem sender jeg så bare afsted. Men jeg har lige fået muligheden for måske at tage nogle flere prøver, fugleinfluenza-prøver her senere i aften. Fordi lige her før jeg tændte her ved jer, så ringede en af mine gode kammerater og spurgte mig, om jeg havde skydet ender i aften. Han har et sted ved en eng, der er oversvømmet, og han siger, det ser ud til, at der er rigtig meget aktivitet af ender, fordi der lå fuld af fjer over det hele. Så lad os ikke stoppe videoen lige her. Lad os fortsætte i aften. Jeg springer frem til anden jagten i aften, hvor vi forhåbentlig får nedlagt en fugle. Så lad os fortsætte med at gå på jagt. Så er jeg kommet frem. Nu gælder det anden jagt. Vi er tre mænd, der skal afsted, og vi skal sidde ved så en lille vandplask her på en mark, hvor simpelthen der begynder bare at stå så høj vand, at dunhammer ligefrem gror her nu. Og Ejner havde ret. Prøv lige at se alle de fjer der. Der er simpelthen bare fjer, spor og ender overalt, altså. Det her er godt kunne blive lidt brysternagtigt, vil jeg sige. Tre mand, og vi sidder lige her i hegnet her, og ja, vi har en total skyfri himmel, fuldstændig vindstille. Så fuglen lige kommer nok bare i en stor flok. Buff. Men jeg håber, det kommer lidt dritrettende, og vi får en sådan 20-25 minutters fedt træk. Men nu ved jeg godt, man er klar, og så ses vi, når det begynder at blive lidt mere mørkt. Kryds fingre for et godt træk. Så folks, så er vi klar. Mørket er ved at falde på nu her, som I kan se. Og der er faktisk lige trådt et råvildt. Jeg stod råvildt ud på marken nu her. Og jeg starter bare lige med at sætte mig her i græsset her. Ej, hun ligger dæk bag mig. Og vi tror med det her fine vejr, at trækket det er så kort, at vi starter lige med at skyde. Og så aborterer vi lige bagefter.
Men jeg håber lige, vi kan få en stak ender, fordi jeg fik kun taget 3 fugleinfluenza-prøver af de der 3 bekasiner, og det er lige at stramme den og sende så få prøver, synes jeg. Jeg vil gerne op på en håndfuld. Så kunne vi lige få en håndfuld ender eller 2 her, så ville det bare være rigtig, rigtig godt. Vi tror, at det er krikænder, der kommer ned til det her lille vandhul her. Det er meget små fyr, der ligger nede, så jeg tror, det er en flok krikænder. Små, hurtige krikænder. Så jeg har igen... jeg er faktisk oppe i en størrelse 5. Kendt farstil. Lige en tak større havl. Jeg bruger som regel 6'er til benzin og snipper. Så, men lad os se, hvad der sker. Så har solen været nede i 3 kvarter. Men det er også bare vanvittigt lyst i aften. Så det er virkelig til allersidst her, det sker. Så kommer de første ender. Så kommer de første. Det er grå ender. Lad mig lige svinge rundt. Kommer krikænder. Sådan. Jeg ved ikke, skød du op på den, der røg ned, eller hvad? Ja, jeg fik en ud til højre herude. Nå, ja, så har vi 2 på den. Kommer flere nu? Nej, der kommer længere ud. Der. Er den anden? Jamen det går, vi skal bare prøve. Så bare knæle. Så bare sætte os ned. På en række her, bare lige. Ja. Øj, der kommer masser af krikænder nu. Er den anden ned til Aja? Jeg synes faktisk, at vi skal rykke tættere på lige om lidt. Men de sad på lige hos...
Skal vi ikke bare lige gå 5 meter tættere på? Lidt tættere på. Bare lige komme ned til vandkanten her. Hvor vi er meget nemmere at skude. Ja, hun er tyret, ja. Hør det, det er så kort koncentreret. Kommer der en der? Kommer to fede gråerne her. Ej! Ja, men... Du skød lige et splitsekund, før jeg skulle til at trykke. Og så kommer jeg lidt ud af... Jeg skulle lige til at trykke, så skød du og siger, ej, så skal jeg prøve at vinde den anden. Det skal bare skudt den første. Hey. Det er bare kun en. Jeg tænkte, det var nok, at jeg skyder en af dem. Ja, den gik ned i hvert fald. Kommer der en grå ind. Ja, sådan. Den kunne jeg næsten have grebet. Den var død. Stærkt. Ho. Sådan. Jeg fik den der i sidste skud. Jeg synes, det er utroligt så hurtigt de kommer, når vi sidder og skyder løs. Sådan stille aften her. Det er helt vildt, mand. Ej, hun får noget at lave, fordi jeg har ikke talt på det her længere. Kommer der en flok igen nu? Nej, det er viver. Gråænder. 4 gråænder. Sådan. Hvad siger du? Ja, vi skyder til dem begge to, gør vi ikke det? Jamen, så døde de da. Der er de to gråøjner. Jeg skulle lige til at trykke med begge to. Det var godt, Ejner. Du blev. Normalt så er jeg god til at tælle, hvad der ryger ned. Det har jeg totalt misset i aften. Der var alt for meget gang lige i starten. Ja. Nej, jeg fik ikke nogen. De røg sgu ind i mørkt. Hold andet skud tilbage. Det er jo en god chance, det blev. Ja, det var dem. Let! Ej, og den røg ned. Godt. Ej, lad os sætte skoven til at skyde! Satan! Ja, det var godt. De sidste tre grå netop her lige skulle til at trykke på, så er de bare døde. Jeg prøver lige se, om vi kan tage den næste også. Ja, det skal du bare gøre. Så sparer jeg på troen jo. Ja, det er vildt. 20 minutters træk har der været. Det er bare intens. Der er stadigvæk lovligt i 22 minutter nu. Nå, folks, så har vi smidt bøs op i buskæs igen. Hold da første træk, mand. Nu skal vi have samlet op. Og Ejer, hun får nok at se til. Ejer, kom med den. Har du en? Ja, det er jo godt da. Stor fed grå andrik.
Den var levende endnu. Prikker den her. Og så er jeg kommet hjem igen. Sikke et træk, mand. Vi fik samlet alle fugle op, og her har vi dem. 20 ænder. Ja tak. Der er 9 gråænder, blandede køn, andrikker og ænder. Så er der 10 krikænder og 1 spidsand imellem. 20 styk. Sikke et træk, mand. Det er mit bedste andetræk i et par år i hvert fald. Hold da fast, mand. Tidligere i dag, der så jeg stod lige præcis her og tog fugleinfluenza-prøver af 3 dobbeltmagasiner. Og jeg synes, det var lige lidt nok at sende. Bum! Her kan jeg så lige tage 20 prøver mere. Og ja, nu ved jeg godt, hvad jeg skal bruge den næste halve time på. Så I må have mig undskyldt. Jeg skal i gang med at arbejde. De her fugle her, de ryger med mit arbejde. De skal bruges til formidling, hvor vi laver vild mad af dem sammen med en masse skolebørn fra Varde Kommune. Mega godt. Men tak fordi I kiggede med. Den her video, den fortjener altså lidt en tommel op. Først var jeg med på hver en engle på benzinjagt, og så var jeg med på en anden jagt her på en flot solskins eller skyfri aften. Så husk nu, og hvis I ikke har trykket på den, tryk lige på abonner-knappen. Det hjælper mig så meget. Tak til I fik I med, og tak til mine sponsorer. Vi ses, kan I have det.